Den populære kup i Slangerup, SOIF-kuppen, er ved at være op over. Spilles i år lørdag den 24. juni. Senest onsdag den 31. maj skulle tilmeldingerne gerne være inde, og det SOIF indbyder til er en fantastisk dag med fodbold, fællesskab, glade mennesker og masser af plads til at hygge sig. Det er sådan, at arrangørerne, hvis det er muligt, matcher de indledende puljer ud fra alder, og man vil derfor i de indledende runder komme til at spille mod folk på ens egen alder. Alle kan samle et hold og tilmelde det, og det uanset om det er et showhold, firmahold, mixhold, vejhold, logehold, herrehold eller kvindehold, så det er bare om at komme i gang, hvor der er vide muligheder. Man kan nemlig komme til at spille i en af de her fire rækker. Man er velkommen til at komme udklædte, og det plejer der også at være nogle, der benytter sig af. Og dermed understreger de klubbens uhøjtidelige, men også seriøse karakterer. Man kan tilmelde sig og sit hold på soifkup@gmail.com, og det koster kun 800 kroner per hold at være med til denne dejlige dag. Men for at du ikke skal købe katten i sækken, var det måske en idé, at du ser med her, og vi prøver at genskabe noget af den stemning, som især præger SOIF-koppen. Slangerup-kuppen, som vi for nemheds skyld her kalder SOIF-kuppen, er igen i år en passende afslutning på en hektisk fodboldsæson. Her kan der slappes af og hygges, som man også gjorde i fuld mål i år. Og skulle man have lyst til lidt at spise, er der rig lejlighed til det. Og der er også masser af muligheder for at slukke tørsten. Jo, alt er ved det gamle, dejligt nok. Og det gælder selv ham, der styrer det hele her på selve afviklingen. Han er blevet beriget i den senere tid. Han havde sædvanen tro, tjek på det. Han ved, hvordan det går. Det er stille og roligt, og folk har det godt. Og, tidsplanen holder. Der er lidt problemer med strømmen. Den går i ølvognen, og det er jo kritisk, fordi det er øl, der skal være koldt. Og det er næsten det vigtigste. Er alle hold kommet? Der mangler faktisk to hold, som for et par dage siden gav afbud. Det ene på grund af Roskilde Festival, og det andet, de havde overvurderet, hvor mange spillere de havde til rådighed, viste sig. Sådan er det med gamle mænd. Det ene hold er kommet? Det ene hold, dem der var... de to hold er udblevet, de har meldt afbud, men nogle af spillerne spiller så med på andre hold. Som John nævnte, var der nogle smuttere, men det var der nok nogle gode grunde til. Et hold, som i lang tid ikke har smuttet, er Skævinges hold. Det er jo spørgsmålet om. Det er jo ikke første gang, I er her jo. Nej, det er det ikke. Skævinge ligger, om end ikke meget, uden for Slangerups sfære. Hvad må så for spillerne til at bruge en dag på den kub? Det er fordi, at vi har været her i mange år efterhånden. Nu er vi lidt ungt hold med i dag, men vi har været her i 5-6 år efterhånden. Ja. Og det er altid dejligt stævn, men... I år er det ikke gået så godt, som det plejer. Men det er jo fordi, vi har lidt unge drenge. Det er Sindbergs skyld. Det er Andreas Sindbergs skyld. Det er vel ikke en turnering, der smitter? Der er flere ting, som er karakteristisk ved SOIF Cup. Blandt andet, at det er professionelle dommere, der er på plads. Ja, vi har vores gamle garde af dommere, som har været her igennem 25-30 år, eller hvor meget det er, vi har kørt. Det er de samme, som passer fløjten, og det er jo hyggeligt, at de kan komme og tage del i festen. Som John nævnte, har flere af dommerne været med i mange år. En af dem er John Rasmussen,
tidligere formand for Dommerunionen i Nordsjælland, og nu kasserer i Dommerunionens støtteforening. Han ved ikke så lidt om, hvordan SOIF-koppen har udviklet sig. Hvordan er mentaliteten? Er de grove, eller er de sjove, eller spiller de bare for sjov? Sjov. De er sjove. Det er meget fredeligt. Ja, det er det. Det er hyggestivt. Du har været her omtrent næsten hver år, jo ikke? Ja. Ja, vi har fået mere fred på. Ja. Efter vi som dommer er gået i dialog med ledelsen herude, stævneledelsen. Har I måttet det? Ja, det gjorde vi for 5 år siden, fordi der var jo både politi og nogen, der blev slået på. Og det er bare med Gud. Ja, det er jo helt ved siden af. Ja. Der var også nye dommer i teamet. Ole Andersen, som vi vist alle har set før i aktion, var med i kuppen. Det er første gang, du er her, ikke Ole? Ja, det er det. Ja, men hvis du hvis det går godt, så bliver nok ikke sidste gang, jo. Det ved man jo ikke. Nej. Ole Andersen er vist ikke aktiv dommer mere, sådan i store mængder. Nej. Oh, ja, jeg har dømt lidt i Frederikshund jo, ikke, men altså... Jeg havde fået en 10-12 kamper i år, ikke, men halvdelen med leje, 3/4 af dem er aflyst, fordi enten har man trukket 8-mandsholdet, eller så modstander trukket holdet og sådan noget lignende, så der har faktisk kun været ude en gang endnu. Nå, sådan, altså ude i byen? I SOIF Cup ser man meget gerne, at spillerne møder udklædte op. Det gjorde et par hold, men den ægte vare var malkebierne, som så ud til at komme fra som belille Jørlund i kanten af. De søde piger kan også spille fodbold, og her har de fået tilkendt et frispark. Det blev ikke til så resultatmæssigt meget for pigerne, men igen, det vigtigste er ikke at vinde, men at være med. Der skal også være stunder til at slappe af, og det tror vi, at pigerne gjorde. Hvis du vil være lidt med til de indledende kampe og finalerunderne, så se med i den anden videofilm. Både finalerne og de indledende runder havde stor interesse.